Nu er det tid til en helt lørdag aften med din allerbedste yndlingsserie maraton. Din lille serielover. Hver lørdag aften pumper Zulu en hel maraton af de allerfedeste serier lige i fjeset på dig. Vi glæder os til at præsentere dig for hele første sæson af Jackass. De er helt fantastiske til at opføre sig virkelig dumt, og heldigvis har de filmet det hele. Gør dig klar til Jackass Lover Marathon, der starter på lørdag fra kl. 20. Fordi vi elsker tv-serier og dig.